Velkommen til Cirkotek. Jeg vil fortælle jer om French Roast, som er vores allerbedste sælgende kaffe. Det er virkelig en kaffe, som du ikke kan købe i Brugsen eller i Fakta eller andre steder. Det er en suveræn god kaffe. Den har toner af karamel, som virkelig det vil du kunne smage. Den er ristet i Danmark, og den er mørkristet. Vi kan prøve at se på bønnen her. Det er en risteprofil lige før vi går over og får espresso eller Italian Roast, som er det mørkeste man kan få. Den er velegnet, virkelig virkelig god til hvis man godt kan lide kaffe med mælk i. Der er den helt i særklasse, og det er som sagt også vores bedste kaffe. Igen en transportprofil fra os er cirka 7 km fra hvor vi holder til, og det er en kaffe, som har været i markedet nu i en del år, og jeg kan virkelig anbefale, hvis I vil prøve noget, som er lidt anderledes end gennemsnittet, så er det en god løsning. Den er faktisk også meget velegnet til bean-to-cup-automater, det vil simpelthen sige, hvor man frisk maler, men man stempelbrygger kaffen. Der er fordelen ved den, det er, at man ikke behøver at dosere så kraftigt eller så meget, fordi den er mørkristet, så du får meget smag og styrke i kaffen med et lavt antal gram. Jeg kan kun sige, at det er den, vi selv drikker her på værkstedet og derhjemme. Så prøv French Roast. Kan varmt anbefale.